Hej alle sammen. Hej alle sammen. I dag skal vi spille minigolf. Og som i vores forrige video, altså for 2 videoer siden, så hørte I sikkert, at vi var i Blåvand. Og det er vi stadig. Yeah. Det er overdrevet fedt. Så vi ses derhenne. Og vi har kun tænkt os at vise vores skud. Så videoen ikke bliver så lang. Så den ikke bliver sådan overdrevet lang. Sådan 10 minutter. Det gider vi ikke. Fordi det er vi for dogne til at redigere. Ja. Så vi ses sådan på minigolfbanen. Hej igen, nu er vi på minigolfbanen, og der er sygt mange bier eller sådan noget, sådan nogle små bier, som der ikke stikker eller noget. Det er sygt irriterende, og de kilder helt vildt meget. Men altså, vi skal nok filme vores slag, og vi filmer hinandens slag, så det vil vi gøre. Vi ses, når vi slår. Hej. Okay, ja. Okay. Kom så, Oscar. Ja. No. Fuck, jeg vil. Og så er det ikke så ekstra, så er det tredje. Og så er det bandespil. Bandespil. Nej. Gå væk. Så der. Så der. Er der en anden? Det er vel fjerde slider? Jo. Nej, han droppede. Nej! Det skal til spændende nu. Fuck, det er dårligt. Fuck, jeg er vildt med det her, synes jeg. Nej, hallo. Shit. Han hopper godt. Så er det Hugo. Så er det mig. Er I klar? Han er simpelthen så god, han er. Han er simpelthen så vild, ham Hugo. Jeg får sikkert lige på sådan noget 7 eller sådan noget. Øj, en toer. Jeg er en rekord. Øj. Jeg er filmet nu. Så der også skal styre på den anden bane. Så er det mig. Vi følger bolden. Vild. Kan han lave en toer? Det er en toer. Nej. Hvor er det skidt, Oscar. Det er væk, fluer. Nu bier. 3. Hugo igen. Hvad? Hvad så? Kører vi? Vi følger bolden. Den er dernede. Den er der. Vi kan godt købe fast det her. Så Hugo. Nej. Han får den på en træer. Kan han det? Kan han få den på en træer? Ja, han kan. Så er det mig. 3. hul. Hvorfor er det så dårligt kaldet, det her lort? Det ved jeg sgu ikke. Kan han få den? Nej, han får. Nej! Du er heldig. Fuck, jeg er heldig. Gå væk, fluer. Så er det Hugo. 3. hul. Så er jeg klar, jeg holder den. Hugo. 3 og 3. Stopper! Den røg i vandet. Hugo, der er det der net. Hugo, vi bruger den her. Dumt, det der Hugo. Du skal ikke bestemme, hvad jeg skal Den gøre. er der for helvede. Kom nu, læg den. Flot lavet. Sådan der. Det er lidt der. Jeg er virkelig pro til at... Kan jeg få den på? Nu har du skudt til det 4. Jamen. Nej! Skal jeg til 5? Ja, 5. Nu er det Hugos tur. Er I klar? Okay, vi starter. Her. Det går direkte i. Sorry. Dårlig filmning. Bare der er sådan nogle helt vildt små dyr, der er fucking irriterende. Der lander over det hele på mig. Godt lavet, den ryg. Jo, du kan godt lide, men den trillede over. Det var 3 skud, ikke? Du skal kun ud. Det var 3 skud, ikke, Hugo? Jo, han skal til sit tredje nu. Kom så, Hugo. Er I klar? Ja. 3. Okay, så starter vi, Oscar. Ja. Første skud. Ej, nej. Du er ligesom din far, Oscar. Jeg går efter den her, den lange.
Ja, han kan. Boom. Hugo igen på 5. bane. Og han skyder. Og så skal han til sit andet skud. Kan han tage den på en 2'er? Ja, han kan ikke. Jeg kunne også lave den her. Vælger jeg også. Du laver nok også at lave den. Ja! 4. Vi er alle sammen på 4. Så kører vi. Du hører mig. Og Pimorgen. Det er også klar. Nej, jeg tager lige herovre. Nu må jeg godt. Ja, vildt. Vildt. Skal du vide lidt over for det? Ja, det var en vildere. Det var en Jeg vildere. har lavet en 2'er. Nej. Han tager 3 år, eller det kan godt. Og nu, jeg skal godt bedre end jer alle sammen. Ja! 3, jeg gjorde det bedre end alle sammen. Så er det Hugo. Jeg huller. 6. hul. Huller han den? Huller. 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 Det er det samme der. Ja. Ved jeg? Så er det der, jeg kommer og bare huller den totalt. Det gør du ikke også. Hvem ved? Ej, det bliver nok en 3'er det der, tror jeg. Eller hvad, Hugo? Skal det være en 4? Det skal. Så nu holder Oscar den, siger han. Jeg huller den. Jeg huller den. Jeg huller den. Ikke. Men du kan lave 2. Ja, du skal lave 2. Det er også det, jeg gør. Ja, det kan vi se, Oscar. Han så holder. Concentrate. Det er dyrets skyld. Åh. Der er mange. Nu er det Hugo igen. 7. hul. Godt. Hovlen! Hovler! Okay, Oscar på 7. hul. Slap af. Slap af, der er fart på. Nej! Det skal du Stopper starte det bare. forfra. Nej, han skal lege. Nej, han skal til sit 3., fordi den er rød ud af banen. Nej. Nå, jo, det står der. Det står der der. Kom så, Oscar. Kom nu. Nej! Nej, du ryger ikke ud igen. Nej, du gør ej. Det er min 4. Don't you dare. Åh. Det var slet ikke tæt på. Oscar Rachel lige om lidt, hvis han ikke får 9. 5. Sådan. Nu er det Hugo. 8. hul. Og så Hugo. Kører vi, kan du lave en hovler igen? Hovlet? Nej, han hovler. Han har ikke hovlet den. Men han kan godt lave en 2'er her. Kan han ikke? Lad os se i publikum. Yay! 2'er. Vi vil se en 2'er. Det gjorde vi ikke. Dumme dyr. Dumme dyr. 3. Så kører vi, Oscar. 8. hul. Er det en hovler? Det er en hovler. Det er en hovler! Nej! Ej, jeg kan ikke på. Altså 2 år, eller? 2. Fuck, det er skidt, det der. Så 3'er. 3'er. Nej, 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 nej. Altså, 5. skud. 4 skud. Det er ikke. Hugos 9. hul. 9. og sidste hold. 9. og sidste hul, fordi vi filmer ikke mere. Dumme dyr, gå du væk. Øj, 2. Ja, så kører vi, Oscar. Oscars 9. og sidste hul. Jeg gik efter den. Nej. Hvad laver han? Fedt nok, ikke? Ja, lad være med at skyde den udenom. Skyde den udenom. Kom nu. Gå væk. Bil. Oh my god. 3. Det er mit 4. Kom så. Så. Hej, nu er vi færdige med vores minigolf. Og vinderen, den var Nej. Hugo og min anden fætter. Her. Peace.
Og jeg kom på en anden plads. Ja. Og vi ses snart igen. Ses.